Midtjylland skulle snart sætte et kontrastød ind direkte på Silkeborgs kæbe. Thomas Bælum sælger sig selv alt for let i duellen på midten, og så går det stærkt. Fatai til Nicky Bille. Og Bayern Fatai igen. 1-1 efter 26 minutter. Losinger fra Fatai, som til sidst bliver likvideret af Nicky Bille. Midtjylland skulle snart sætte et kontrastød ind direkte på Silkeborgs kæbe. Thomas Bælum sælger sig selv alt for let i duellen på midten, og så går det stærkt. Fatai til Nicky Bille. Og Bayern Fatai igen. 1-1 efter 26 minutter. Losinger fra Fatai, som til sidst bliver likvideret af Nicky Bille.